En man kommer in på en bar, ser en vacker kvinna. Känner de varann? Det verkar inte så. Men ändå så. De verkar bekanta. Vem känner egentligen vem? Är det en början eller ett slut? Det är det vi ska se. Början och slut. Kärlek och farväl. Jag vet jag inte behöver säga det, men ändå. Kom ihåg, allt är film, allt är konstruktion och ändå gör det ont. Hej. Hej, hej. Hej. Ska du med? Med? Ja. Till Rom. Nu flyger om lite, vi ska faktiskt skynda. Vi har lite travlt. Eller vad? Nej, det har jag inte tid. Alex? Amé. Amé? Ja. Som hende? Ja, du vet. Ja, jeg ved. Men det kan da være, at du hellere var med til Paris. Nej, det vil jeg ikke. Kan det være, at vi skal vente lidt? Ja, det tror jeg. Kan jeg byde på noget? Hvad har du lyst til? Jeg skulle gerne have en kop kaffe. Mm. Du er ikke sulten, der er ikke noget andet. Jeg tror, medmindre de har noget. To kaffe, så. Sæk dig med, hvad er det, du vil? Jeg ved, hvad jeg vil. Jeg vil bare til Rom. Det kan det være. Det er for... Tak skal du have. Det kan da være, at det var for tidligt at rejse. Det gør, at vi skal vente lidt og kende hinanden lidt bedre. Ja, det tror jeg kanskje. Det eneste, jeg ved, er, at du er meget, meget smuk. Tak. Hvis man må sige det. Ja, det får man hjertegjerne at sige. Er det den, der vi ved? Jeg ved, at hvis du er min drøm, så er din. Vil. Jeg vil sige farvel. Du vil sige farvel? Nu? Nej. Først så kan jeg komme ind her. Så skal jeg sætte mig enten ved en af brugerne eller et barn. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg er sammen med en smuk kvinde. Jeg bestiller et eller andet. Måske en lille kop kaffe. Jeg drikker. Jeg ser på hende. Så fortæller jeg hende, at jeg elsker hende. Hun ser på mig med et lille smil. Hun kender mig ikke. Det ved hun. Men hun kan alligevel huske mig et sted fra. På en måde. Og derfor afviser hun mig ikke, hvilket hun måske i virkeligheden burde. Hun ser på mig. Venter. Natten går, indtil hun pludselig forstår, at jeg ikke lyver. Jeg elsker hende. Der. Netop der siger jeg farvel.